Det giver lidt den samme følelse, som når jeg hjalp min far hjemme med byggeprojekter. For mig der handler det om, at jeg kan få lov at lave noget, jeg elsker hver dag. Og skabe noget, man ved, der bringer glæde, og så gør det sammen med andre. Jeg kan godt lide tanken om at prøve med mine egne børn engang. Vise dem det, jeg har lavet. Noget, jeg kan være stolt af. Der er ikke noget bedre, end at få en idé. Brug en masse energi på at føre den ud i livet, og så se folk nyde resultatet. Så bliver man helt stolt. Altså, nu er det jo ikke sikkert, at jeg skal være tømmer ind til at blive 60, men det er jo et godt sted at starte.